Liden on the spot. Fredagscaféen 10.9.2010. Vi står her i lokal 66 med Morten Bering, formand for Fredagscafé-udvalget. Vi starter op, vi har fået en ny bar her. Og generelt kan man sige, at det er en Fredagscafé version 2. Ja, Morten, fortæl lige kort, hvad der er blevet opgraderet her i Fredagscafé-udvalget. Jamen altså, der er jo sket det, at vi har været hjemme hos Rasmus og bygge en rigtig bar. En bar, vi står ved lige nu. Som, altså, du kan selv se, den er flot, Alex, det er den. Den er super lækker. Og den bliver super handy at bruge, når vi skal til det der ølsalg der. Husk at købe mælk og brød. Husk mælk og brød. Og patter, mand. Så er der bare patter. 23 cm, måske. Så er der patter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lasse! Lasse! Jeg skal have det der 4. Så har vi købt de 3 første klasse her i Fredagscaféen. Ja, Morten! Så har vi opdateret med, at vi har lavet et mere jazzet lokale inde i 65. I 66, der kl. 3, der kommer der noget lidt mere rocket på. Lige nu kører der stille og roligt jazz, skal lige siges. Ja, det er en time inden der begynder at blive så løl, så har vi opgraderet med noget jazz. Og så har vi planer om, at der sådan fast skal være events inde i 64. Hvor i denne omgang, der bliver det speed meeting, der er derinde. Og så arbejder vi på nogle flere projekter. Næste gang, så prøver vi at arbejde med, at vi får spillet noget live jazz inde i 65. Okay. Og den slags. Og vi vil også gerne have nogle flere koncerter herude. Altså det er en opgraderet udgave. Er du klar? Ja. Til quiz? Ja. Hvor mange kilojoule er der i en Tuborg Classic per 100 milliliter? 1150. Svær. Der er kun 165 kilojoule per 100 milliliter. Ja. Jeg står her med Anna og Emily, begge to første gear. Begge to har lige fået taget deres fredagscafé mødt om. Ja. Og må jeg høre, hvad synes I om det? I hvert fald ikke jomfruelige. Nej, for satan, det er for nice, ærligt talt. Jeres jomfruelighed er forsvundet. Fuldstændigt. Helt igennem. Og det var vi enige om. Og det er der skabt intet i vejen med, ærligt talt. Det er godt. Det er mega fedt. Du bedes. Det er grineren, mand. Det er grineren fundet på, mand. De der patter der. Ham der gud, der han fandt på patter, mand. Jeg gik bare sådan, fedt, mand. Det var fandme fedt. Bare vågne op der om morgenen, ikke, mand. Folk de tænker sådan, jeg skal have morgenmad, men jeg tænker bare, jeg skal have patter, mand. Toiletpoesi på Køge Gymnasium. Jeg sidder nu og skider. Ud af hullet, pøllen glider. Der lugter af fordøjet mad. Nu er jeg glad. Jeg hører toilettet skylle. Farvel, kære pølle. Nogle sidste ord, du vil knytte til det her fantastiske arrangement? Jamen altså, jeg vil jo mene, at alle, der går på KG, bør komme og opleve Fredagscaféen mindst én gang i deres liv. Det er, man kan sige, at Fredagscaféen er lidt for KG-elever, hvad Mekka er for muslimer. Det er krævet, at man kommer og besøger det minimum én gang i sin KG-tid. Eller muslimtid, hvis det var Mekka. Eller muslim. Tak for det. Det er sådan. Vi har også fået fede intro-dage, og vi er bare blevet forkælet i hovedet og røv, mand. Altså, KG er for nice. Ja. KG er top. I har haft en lille måned her på gymnasiet. Hvad har været højdepunkterne? Det er svært Anna at sige. har været højdepunktet. Og du stod, Emily. Og lige tilbage til Anna. Altså, jeg må sige, lovpakkerne har faktisk været et kæmpe plus. KG er for nice. KG er fedt. Kan I huske mottoet? En tid, der ikke forsvinder! En tid, der fucking ikke forsvinder.